Jeg tror, vi satser på, at vi har seer med, så starter jeg med at sige hej Pelle. Hej David. Hej Claus. Hej David. Og hej Gisle. Hej Gisle. Goddag. Og det kræver måske lige lidt nærmere introduktion. Claus Thomsen, direktør i Divisionsforeningen. Ja. Gisle Thorsen, journalist på Ekstra Bladet. Claus, vi har jo spurgt dig, om du vil komme her i dag på den her, kan vi sige, ligaens festdag. Ja. Der skal overrækkes pokal og medaljer osv. Og, og det er det er din butik, han har sagt. Det er fantastisk. Det er en sæsonafslutning. Hvis du lige kan bruge 20 sekunder på at fortælle Divisionsforeningen, hvad er det for en ting? Jamen, Divisionsforeningen er klubbernes forening i herre-DM, som det hedder. Det er Superligaen, det er Nordic Bet-ligaen og det er anden division. Og det er os, der administrerer og afvikler turneringen. Og en række andre ting, men det er vist det vigtigste i den her sammenhæng. Det er så også jer, der forhandler tv-rettigheder osv.? Nej, det er det teknisk set ikke. Det er klubberne. Okay. Det er Superliga-klubberne. Det er rigtigt, at vi så varetager forhandlingerne og en del af det, for dem, men sådan teknisk set, så er det klubberne selv, der forhandler deres okay. rettigheder. Vi står jo på den her fantastiske sidste spilledag. Er en, ikke helt vel, men næsten. Og sådan en Superliga-classic. Der er en strip kampe, der bliver afviklet på samme tidspunkt, som vi alle sammen, der står her, kan huske det fra de, jeg har sagt, gode gamle dage. Ja. Superliga søndag kl. 15, nu er det så kl. 17 i dag. Og lørdag. Og det er lørdag, ja. Og den her sæson, Claus, hvordan har den været for dig? Den har været helt fantastisk, synes jeg. Jeg synes, vi har jo fået en sæsonafslutning, som har været utrolig intens, og det selvom mesterskabet er afgjort med fejne flot spiller i FC København, så er der alligevel en kamp for fyldt stadion i dag i Odense, som er liv eller død for begge klubber. Og der kører i øvrigt også en kamp for udsolgt stadion i Silkeborg lige i øjeblikket, om Silkeborg skal være et af de nye hold i Superligaen. Og mit næste spørgsmål, og det har du så taget hul på, kan man sige, det er, hvad har det været for en sæson for strukturen? Den nye og sidste år lidt udskiltes, eller sidste sæson lidt udskiltes? Hvordan har det været? Skulle vi ikke prøve lige måske at rise op, hvad det var, der gjorde strukturen dårlig sidste år, Gisle? Ja, det var Sønderjyske sagen der, man kunne spekulere meget i, hvilken gruppe man helst havne i, og nu kan man sige, nu er der kommet, hvad kan man sige, det der sportslige incitament i hvert fald, nu får du lov at vælge, så du ikke er ude i det der, og det har i hvert fald, du kan sige, det var en børnefejl, som heldigvis blev rettet. Jeg synes også, at strukturen har vist sin, den struktur, som vi så går væk fra nu, men den viste i hvert fald sin berettigelse. Der var jo rigtig meget kritik af den i starten, og man skal også lige vende sig til det, men jeg synes heller ikke, det var helt så kompliceret, som det måske blev gjort til omkring alt det her op- og nedrykning. Men det har da i hvert fald givet et spændende slutspil. Den ene gruppe var rigtig spændende, den anden blev det ikke helt, selvom Vejle gjorde alt, hvad de kunne, og så har der været nogle drabelige playoff-kampe, og jeg forventer også, der kommer endnu flere af dem, så på den måde, der er der i hvert fald spændende til det sidste, og det er jo altid godt for en turnering. Og så stiller jeg et spørgsmål til dig igen. Hvad har det været for en sæson for strukturen? Nå, men det har jo været, som Gisle siger, altså det har jo været en totalt intens sæson, og strukturen har nogle fordele. Det er rigtigt, når man laver så store forandringer, så opstår der fejl, som man kan sige, det kunne vi have tænkt over i forvejen. Det gjorde vi så ikke. Vi prøvede, vil jeg godt sige. Det har vi så prøvet at få rettet, men jeg synes både, ved hvad, det her forår, hvis det havde været lige ud turnering, så havde det drejet sig om to, der har spillet om mesterskab, og fire, der har spillet om at rykke ned, og resten havde været lige meget. Og vi havde en runde 26, som var en fodboldbegivenhed af drama med fem kampe, som afgjorde, hvem der skulle i mesterskabsspillet, og hvem der ikke skulle. Ja, netop for Vejle, kan man sige, fik det jo faktisk fatale konsekvenser, den her målmandsblunder, som han laver, hvor Esbjerg kommer i slutspillet i stedet for. Altså ellers var Vejle rådet over i en anden pulje, og så, hvordan havde det så set ud? Så det var der var drama langt ind i overtiden. Ja, det må man sige, og Esbjerg har virkelig været profiteret af den. Jamen, og det giver midterklubberne et sæsonhøjdepunkt, som de ellers ikke vil have. Og ellers så drejer hele foråret sig for dem, der ligger i midten, det drejer sig om at spille uafgjort og komme godt ind i næste sæson. Og her der giver det altså et sæsonhøjdepunkt, hvor alt er på spil. Og det er jo de kampe også, formoder jeg ikke selv en af dem, men det hører der også som fodboldspiller og lever under for at få lov at spille den type kampe, hvor der er så meget på spil. Hvad siger du, Pelle?
til jeg synes jo, at sidste år, da strukturen kom, der havde, jeg tror faktisk, det var Ekstrabladet, der havde lavet sådan en, sådan forstår du strukturen, 20 minutter, og jeg så det mange gange, og jeg var stadig sådan lidt, what the, det var ligesom bare, det forstår jeg ikke, men nu vi er i det, så er jeg jo sådan lidt ligeglad, fordi jeg skal bare forstå den bedste halvdel af det, kan man sige, fordi jeg holder med FC København, men det er jo rigtigt, der kommer nogle spændende kampe, og den der Esbjerg-kamp, hvor altså, det er jo fedt, og det er jo det, fodbold kan, og det er jo de kampe, man gerne vil se. Jamen, så på den måde synes jeg, det er en stor styrke. Jeg har da set flere kampe med andre hold, hvor SK ikke har været involveret, end jeg normalt vil gøre. Det vil overhovedet ikke interessere mig. Så på den måde synes jeg, at det har en styrke. Og når vi nu er ude i, at man har elimineret de her ting med, at man kan tænke i at tabe for at få en fordel, så synes jeg faktisk, vi er et rigtig godt stykke. Og jeg kunne godt tænke mig at høre... Vi har i hvert fald ramt den bedre, synes jeg, end med anden division, men det er så en helt anden historie, hvor der er nogle problematikker der, og jeg kan da også huske, det var ikke engang i gode gamle dage, men var der ikke noget med point, der blev halveret og sådan noget inden et slutspil i 90'erne? Der var bare nogle, hvor man kan sige, der var også noget sportsligt forkert i det, at dine point ikke er lige meget værd. Så den spændende struktur, det tror jeg også, den bliver næste år, men det er jo nok mest i, hvad kan man sige, hele det her nedrykning, så det bliver meget, meget intenst næste sæson. Hvad med det her? Det bliver jo sådan lidt med cupkampsagtigt, altså kunne man gøre endnu mere af det, så man får endnu flere af de her knald- og faldkampe på en eller anden måde? Altså Vi har rigtig mange nu. Altså, jeg tror, det er svært at få flere. Ja. Vi får måske en anelse færre, når vi går på 12 hold. Til næste år kører vi nogenlunde samme struktur. Mm. Der kommer jo også altså, den her kamp i Vejle, som... jeg vil aldrig ønske for nogen, hvad Vejle gik igennem der, men for os andre, der sad og så det, var det jo en fuldstændig fantastisk intens oplevelse. Hobro havde det også sjovt kampen. Ja, det tror jeg. Dem får vi også et par stykker af til næste sæson. Og når vi går ned på 12, tror jeg også, vi får det, fordi der kommer til at blive i de her 10 runder, der kommer til at blive helt afgørende knald- eller faldkampe i de sidste 1-2 runder om, hvem der skal ned og hvem der kan tage cykelpladsen. Men det er vel også vigtigt at sige, at når du er i toppen af ligaen, der vil holdene jo sige, jamen der skal det ikke være over én kamp, der skal det være, det hold, der vinder mesterskabet, skal være dem, der har været bedst over 36 eller 33 omkampe, man nu spiller. Så man eliminerer lidt det der, jeg vil ikke sige tilfældigheder, men i hvert fald, hvor du har svært ved at rette op på det. Det kunne de her klubberne i bunden så have gjort igennem deres sæson og undgå at havne i de spændende kampe til sidst. Og Claus, da vi prøvede at lokke dig her hen til os i dag, så fortalte du mig, at du havde lidt forpligtelser. Der kører jo et lille arrangement herinde om små 2 timer. Men inden du smutter, så er der noget, jeg ved, som jeg gerne lige vil snakke lidt om, og som vi også har snakket lidt i telefon om i løbet af sæsonen, og som jeg også ved ligger rigtig mange af jer derude på sinde, det er det her med kampplanlægningen. Ja. Hvornår lægger man en kamp? FCK var i Esbjerg sidste runde, de spillede kl. 18. Det er lidt mere noget end gangen før, hvor det hed Midtjylland kl. 20. Og folk sidder jo og tænker, det er også dem derude, og de er bare så set så sur på FCK. Altså, hvad er det for nogle overvejelser, I gør jer omkring det der, og hvad gør, at en kamp havner, hvor den havner? Jamen, hvis vi tager... nogle gange er det noget specifikt. Når den, der havner i... den, der havner kl. 20 i Midtjylland, det gør den af årsager, at man fra klubberne havde ønsket, at alle playoff, at man skulle vide, når man kom i playoff, hvilken kampdag man havde. Så derfor så skulle der køre 5 eller 6 kampe den dag. Og så har vi en forpligtelse til, at de ikke ligger oven i hinanden. Og det er, kan man sige, er det noget ting, vi bestemmer? Nej, det er det ikke. Det er noget, klubberne har bestemt. Det har de fordi solgt, de gerne vil, fordi de gerne vil have den indtægt fra TV, de nu engang får. Og så i øvrigt også, fordi de gerne vil eksponere sig. Fordi, jeg tror det eller ej, når vi laver undersøgelser, så vil folk jo gerne kunne følge med i flere kampe. Det er faktisk sådan, at det er ikke helt som det var i gamle dage. De skal køre kl. 3 alle sammen. Vi får faktisk nogle gange klager, når kampe ligger for tæt på hinanden. Så er der nogen, der ikke kan nå hjem og se den anden kamp. Men ellers så prøver vi altså, når vi ligger slutspillet så hurtigt, som vi overhovedet kan. Vi prøver at lave så stabile dage for de enkelte klubber, som vi overhovedet kan der. Og der hjælper TV faktisk med, og TV afgiver faktisk en del af de rettigheder, de har til at vælge, så vi kan lave et lidt mere hensigtsmæssigt program. Så altså, så medgivet noget af det er jo, fordi det er kommercielt professionel fodbold, og derfor ender nogle af kampene, hvor de ligger. Men vi prøver at ligge så langt ud i fremtiden, vi altid kan. Hele efteråret er det faktisk som regel FC Københavns skyld i gåseøjne, at kampene ikke bliver lagt så langt ud i fremtiden, fordi der bliver kampene lagt efter den europæiske deltagelse, efter at give en ordentlig forberedelse for det. Så der kommer derfor... nogle lørdagskampe her i starten af den næste sæson. Ja, det gør der lørdags eller fredagskampe. Fredagskampe, det er vi i hvert fald nogen, der gerne vil have. Ja,
jeg kan også godt lide fredagskampe, men sådan er der så meget. Det er der også nogen, der ikke kan lide. De skal ikke lide, de er bare hjemme og holde weekend. Nej. Jeg tænker bare deadline over den. Der er nogen, klubber, som har, som er virkelig glade for fredagskampe, og så er der nogen, der ikke fungerer for. Sådan er det i øvrigt også. Det er meget forskelligt, hvor fans får fra det ene og fra det andet sted, hvad der fungerer. Den dårligste dag, det er lørdag. Mm. Og det er det både tilskuermæssigt og seermæssigt. Og tv-mæssigt, ja. Fredag og mandag er bedre dage end... Jeg troede på Vestegn havde de en ret stor omsætning på en kampdag mod OB, så vidt jeg husker med den fredagskamp, de havde derude. Det var vist dobbelt op af noget af den stil. Jeg synes også, jeg hørte fra direktøren derude, det var en rigtig god kamp. Ja, det var... Pludselig så er det billigt at være på stadion, og det er en bytur, man kan starte til 40 kroner for en pilsen, ikke? Så ja. Claus, du skal have tusind tak, fordi du tog dig tid. Vi ses derinde, han har sagt lidt senere, når der er nogen, der skal have en pokal. Ja, tak skal du have. Nu snupper jeg lige den her, og så beholder vi dig, Kirsten. Det er ordentligt. Tusind tak. I lige måde. Det kan være, at vi lige skal, inden vi går videre, så skal snakke sæsonen her med Gisle, så skal vi lige sige, jeg har taget en hoodie på i dag. Super ved hoodie, og vi har en lille reklamefilm om vores tøj, som kommer på nu her. Og tøjet er simpelthen, fordi vi fejrer guld, så kan I købe t-shirt og hoodies med 25%. Og det er super fedt. I skal bare huske at bruge koden guld. Når I betaler, så bliver der simpelthen trukket 25% fra prisen. Så gå ind og gør det. Det giver jer noget fedt tøj. Det støtter os i det arbejde, vi gør med at købe udstyr og rejse land og rige rundt. Inden vi skal lidt mere ned i sæsonen og dagens kamp og transfers osv., så synes jeg måske også lige, at vi skal huske at sige tak til Jonas, som står bag teknikken i dag. Vi er simpelthen blevet brændt af vores faste fotograf. Ej, det passer ikke. Han kunne bare ikke lige være her fra start. Jonas er Danmarks bedste billedmixer, så vi er meget beæret over ham til at stå og betjene vores amatørudstyr. Gisle. Ja. Sidste spillerunde. Mm. Guldet er placeret. For lang tid siden. Der er nogle sidste europapladser og sådan noget, der skal på plads. Ja. Hvad har det været for en sæson? Jeg tror ikke, det er. Hvad har det været for en sæson? Jamen, jeg synes, det har været... Må du drikke en øl, eller hvad? Ja, jeg må da godt tage en tårer, tror jeg. Der er et par timer til at skarpe mig, for alvor. Hvad har det været for en sæson? Jamen, jeg synes, det har været en sæson, hvor det meget længe var det her parløb mellem FC Midtjylland og FC København. Altså, det var jo i to Brøndby's rolle, hvis man må sige, på den sæson. Ellers var det dem, der tog jeres rolle i sidste sæson. Mm. Ja. Men altså, man kan sige, det blev meget hurtigt klart, at det var de to klubber, som kom til at kæmpe om det. Og da mesterskabsslutspillet går i gang, der mener, at det er et point, ikke? Mm. Og så sker der et eller andet. Den der kamp, de vinder i Odense, og de samtidig sætter point til Esbjerg i sidste. Er det ansættelsen af Kenneth Andersen, der er forskellen? Nej, det tror jeg egentlig ikke, fordi hvis du ser Kenneth Andersen, han har et meget, meget fint pointsnit langt hen ad vejen. Der bliver en kamp herinde, der bliver vundet 2-1 i Angrik Us. Så man holder hele tiden det der pres på FC Midtjylland. Jeg tror, FCK taber seneste kamp inden mesterskabet var i hus. Det var i Jørgen den 30. september. Ja, og Svendsyssel. Ja, lige netop. Og så derefter kommer der bare, ja, der er en uafgjort eller to imellem. Men det er jo bliver skadet også, ikke? Jo, lige når der er gået med den der ankelskade. Så kan jeg sige, stor stabilitet. Jeg synes, kampene har været egentlig meget ujævne på en eller anden façon. Altså det har været sådan en periode, hvor de har spillet ikke særlig godt, men alligevel formået at vinde, og så har der så også været rigtig mange perioder med fint spil. Og så selvfølgelig Robert Skov, vil man huske tilbage på. Ja. På et tidspunkt, der lå den vel til Midtjylland i vægtskålen? Eller hvad? Jeg ved ikke, om den lå til Midtjylland, for jeg tror, de var jo hele tiden det der ene point efter, men de lå hele tiden på lur. Men som jeg også sagde før, der sker et eller andet i den runde, hvor FCK, jeg ved ikke om det var lidt heldigt, men det var i hvert fald en kamp, der også kunne være endt anderledes, vinder 1-0 i Odense, samtidig med, at de smider point i Esbjerg og spiller 2-2 dernede på et drop i Jesper Hansen. Altså der er ligesom om, der begynder man at trække fra i lige netop, og så påsken, ikke, hvor man også sætter det meget på plads. Altså man kan sige, at FCK
var bare bedst, da det galt. Altså, de formåede bare at toppe. Og det er også klasse, hvor man siger, Midtjylland haltede lidt igen. Nævner du Robert Skov som en profil? Andre, der sådan har stået ud i FC København? Ja, der skal man jo ikke være professor for at sige, at der er med en døj. Da han kommer hjem, der tænker man, okay, fri transfer, jamen det er fint nok. Og man har også ændret Kodrup til 12 millioner. Så at sige, det er en fin angrebspakke. Mm. Lad os se, hvad ham der Kodrup kan, og han skal nok score nogle mål. Og der med døj skal nok gå ind og gøre sit job. Stjernen. Ja, lavede en hat-trick i den kamp. Ja. Det var en Mads Roerslev. Ja, tre af sidst, og ja. Det var... Ja, men altså, det var ikke kun det, han har leveret på banen. Det var også det der lederskab, som han har taget kæmpe ansvar. Faktisk også på banen, kan man sige. Jeg kan da huske den aller første kamp mod Horsens, hvor han er nede og helt, jeg ved ikke, hvor mange indkast. Den kamp kan jeg slet ikke huske. Det kan Victor Fischer heller ikke. Nej. Men deres mål, man gør, jeg husker den vist godt. Men altså, hvor mange bolde han er nede og helt væk. Og altså, den der fysiske presence, og så kan man sige, i foråret har han jo bare, han har bare været der. Ja, altså, han har bare spillet, jeg vil ikke sige som den gamle Ndoye, men det er altså ikke langt fra. Altså, det kan godt være, han ikke er helt så hurtig og løber helt så mange meter, men det der overskud, han spiller med, den der og fysikken med den der, som du siger, den presence, han suger bare bolden til sig, bang, og så lægger han videre, ikke? Altså. Jo, han har jo været der for Ståle, ikke? Altså, i perioder, hvor det har ikke lignet sidste års skadesinferno, men hvor han har haft nogle skader, Ståle, specielt i front, der har Damien Døj altså ham. Det kan godt være, han ikke er den, der har trænet hårdest og mest. Det tror jeg heller ikke. men han har simpelthen været der. Den der gamle travhest, ikke? Og Ståle har smidt ham ind, upåagtet, at han simpelthen ikke var helt fedt måske. Ja. Nu tror jeg lige at gøre noget improviseret, fordi jeg kan se, at vores sidste gæst, Sebastian, er kommet, så jeg tror simpelthen lige, vi hiver dig ind nu, Sebastian. Lige, velkommen. Ja, tak. Du får lige den her på. Vi står lige og snakker sæson, og transfer sig er meget, meget, meget sportslig, men hvad vil du huske sæsonen for, Gisle? Jeg tror, jeg vil huske den for Robert Skov, sådan fænomenale præstation, altså 28 mål. Jeg tror også, han scorer en i dag, så han bliver altid mest scorende topscorer i dansk fodbold. Og der snakker vi ikke kun Superliga, der snakker vi altså også tilbage fra, hvad der hedder KB og AB og B93, som hvad de bedste klubber i. Jeg synes, der er nogen, der siger, at AB kan have... Han lavede 28. Nå, okay. Også 22 kampe. Ja, ja. Men dengang, der er lavet... Altså, det var en anden sport, i 1973 eller et eller andet. Jo, men der har også været 14 hold. Den her, altså, det kan man ikke rigtigt. Jeg tror bare, man må sige, det er ligesom ligaen, som den er. Ikke? Ja, så kan man sige, den måde, han basker frisparken ind, altså den der kamp mod UB, ikke? Jeg tror, at Grydebus der er glad for, at han skal spille på hold med Aarhus den næste sæson. Men også den der, du kan sige, når FCK får et frispark i dag, så er der jo den der forventning om, ja, han sparker den ind, ikke? Eller hvad ligesom i gamle dage med Lars Højer, og senere med Carsten Hemmingsen. Nå, nej. Jo, men trods alt, altså, man kan sige, det Højer kunne måske sparke mindre lidt længere ud fra, men Skov har måske en lille smule mere præcision. Ja, han er forbedret med ydersiden, men... Og så er han jo også målfarlig i andre situationer. Det er jo ikke kun straffe og frisparksmål. Nej, det der spark, det kan andet end på en dødbold, ikke? Hvor folk spørger, om han bliver solgt, så tror jeg, bliver solgt. Ja. Altså Ståle, han var meget efter mesterskabet for sikker, sagde han, at det blev meget, meget svært at holde fast på ham, fordi der kan komme et bud, man har svært ved at sige nej til. Så jeg tror... Det skal også være derfra, det kommer, hvad lige vil sige, for Robert Skov er ikke en, der kommer ind og banker på døren og siger, jeg vil væk nu. Mm. Jeg tror egentlig, han er meget, meget tilfreds med at være i FC København. Jeg tror også meget gerne, han vil spille Champions League med FC København. Jeg tror også godt, han er klar over, at han kan tage nogle skridt mere i FC København, inden han kommer til udlandet. Og jeg tror ikke, han er sådan en type, der siger, nu skal jeg ned og spille i Fenerbahce eller Galatasaray eller sådan noget. Altså, du har også set, at Brian Steen, han var... Ja, nu er det jeg vil sige, især de der tyrkiske mennesker, ja. De tager med i Grand Tal. Men selvfølgelig kan der komme et bud, hvor det ikke kun bliver Skovs afgørelse, altså, hvor du ryger og siger, så er det oppe i direktionen på bestyrelsen, der skal sige, okay, kan vi sige nej til det her bud? Topper hans aktie nu, for jeg tror ikke, han går ud og laver en sæson mere med 28 mål eller 29, eller hvad vi nu ender med. Det bliver svært, ikke? Men jeg tror ikke, at Robert Skov er jo ikke den, der kommer til at presse på for et skifte. Så det er, hvis der kommer det her bud i, og så snakker vi nok 75 millioner plus. Men hvis der kommer sådan et bud, hvor kommer det så fra? Altså, det er jo ikke Arsenal, der kommer og lægger de penge for Robert Skov. Der er han jo ikke. Han er jo ikke landsholdsspiller. Han er ikke etableret i Europa. Nej, altså. Det er også det, så det skal jo være Tyrkiet eller... Jamen, jeg tror ikke, de har så mange penge. Og slet ikke for en dansker. Men jamen, hvem er det? Fordi du kan sige, at han har jo den der spidskompetence, hvor han muligvis er bedst i Europa. Altså frisparket selvfølgelig også. Sparket sådan helt generelt. Men du har ret, han er jo ikke sådan, at han... Hvis vi tager det ud, er han jo ikke sådan fuldstændig outstanding. Han er rigtig, rigtig god i Superligaen og kan også begå sig i en bedre liga. Men der er jo ikke sådan en La Liga-klub, siger ham der skal vi have, fordi han er helt suveræn kandspiller.
de vil sige på det der spark, der er mange mål i ham. Så jeg ved ikke, om der er en tysk klub, der måske kan lave en såkaldt königstransfer, som de har, plejer jo de der klubber at sige, har en kæmpe transfer i sig. Så det kunne være Tyskland måske. Hvad siger du, Sebastian? Ryger han nu? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg har en fornemmelse af, at det der bud godt kunne komme. Ikke? Også fordi, at man, altså nogle klubber med mange penge kigger bare på statistikken og siger, at midtbanespiller 28 mål, altså det, ham skal vi have. Det tror jeg stadig ikke, at i England at finde nogen, der gør. Og jeg tror bare også, at man i klubben tænker, at fodbold er uforudsigelig. Han kan komme ind i en skade første træningsdag, glider han i en isklat, ikke? Altså, så, ja, eller møder en AGF'er på en våd bane, ikke? Det ja, er sket før jo. Ja, præcis. Og så tænker man, hvis der er nogen, der kommer, som du siger, 75 millioner, kan vi sige nej til det, så risikerer at... Ja, det kan man godt, men igen, det er jo nok også at sige, hvis du så sælger ham for, hvad ved jeg, 30 om et år, har det så været en god handel? Det kunne man også lidt an på, hvad laver han i mellemtiden, og er han forsker mellem Champions League-deltagelse, eller er han ikke? Altså, du kan også sige, at det der spark med i en Champions League, det vil jeg i hvert fald personligt give rigtig, rigtig mange penge for. Det vil jeg også helt sikkert, men altså, det er jo det der... Jeg tror, nogle spillere gør det. De ser de første kvalkampe, hvem tegner det, hvem trækker vi, og så kan de sige, nå okay, det bliver nok ikke lige. Men jeg tror også bare, at altså, problemet med Skov, nogle af de der klubber, det er, at de ser måske også, okay, vi skal være hurtigt ude, hvis vi skal have ham, og så lægger de måske lidt flere penge, end markedet måske tilsiger, at man burde. Ja. Hvad med Ankersen? Jamen, han bliver 100% solgt, så er det bare hvorhen, om det er Belgien, Holland, men eller, der tror jeg faktisk godt, vi måske kunne finde på, at det var måske Grækenland eller Tyrkiet eller noget i den stil. Han har håret. Rusland måske. Jeg tror, det handler også om... Så det er en ren money transfer for ham? Nej, det er det jo ikke. Der er også noget sportsligt, og man gerne vil ud, men... Men hvis du nævner Grækenland og Tyrkiet, han er også altså, være realistisk. Så er det vel, for at sikre Bentley'en? Det er klart. Den er dyr, så altså, det, han vil jo aldrig nogensinde sige, at jeg tager kun derhen for pengenes skyld, og det tror jeg heller ikke, der er nogen, der gør. Man kigger da også på, kan se, hvad der er sportslige mulighed her. Han vil også godt bevare sin plads inden omkring landsholdet. Men jeg tror, der i høj grad, der bliver kigget på, hvor mange nåler der er på lønsedlen. Inden vi skal snakke Bartolet, så vil jeg gerne lige sige, nu har vi jo hørt, at Niklas Bentner, han er færdig i Rosenborg. Som fan, er det noget, man kunne tænke sig at se i København? Ej, med alle respekt, så skal vi ikke stole på mig for ukritisk på mediernes reportage. Hvis der er noget, altså bare nogle elementer af sandhed i den måde, han opfører sig på den træning, kunne han være gift og kaste ind i en trup, hvor vi forhåbentlig satser på, at der kommer nogle unge spillere op. Hvis du så kigger på en mand, der går til en kongeløn og ikke rigtig gider at træne med, så synes jeg bare, det kunne være usundt for jeg tror, den der Bentner, den lukkede man jo allerede, inden den han overhovedet røg til Rosenborg. Den har været lukket i... et par år, vil jeg sige. Altså, det er ikke aktuelt. Altså, det er også sige, har han det tidligere, der kan man sige, ja, der havde han da i hvert fald det sportslige niveau. Men nu her må du også bare konstatere, at det er ikke en mand, der har ligefrem shined i Rosenborg. Jo, det første år blev han topscorer, men altså, FCK ser så nok også på en højere hylde end Rosenborg. Hvis man tænker på det uheld, man har haft med at købe spillere, der var for fast på holdet i den norske liga, ikke? Altså, det er en mand, der sidder på bænken i den norske liga, det er måske ikke optimalt. Nej. Så er bare party joke. Ja, jeg tror også, den sidste her, der var den definitivt lukket for Ståle. Altså, han var jo afvigende der, der var jo flirteri, inden han havde den der voldssag Bentner, ikke? Og vi prøver at hive ud af Ståle, og det har du garanteret også gjort. Vi er langt tilbage, jeg tror, vi er langt tilbage. Transferen har ligesom vurderet. Ja. Jeg tror også, at det er vurderingen, som du siger, Sebastian. Selvom man havde kvaliteten, så tør vi simpelthen ikke, for det er jo en lotto-coupon. Jo, altså. Men nej, det vil jeg ikke engang sige, det er. Det er meget pænt sagt, fordi hvad er det, du køber i dag? Du vil jo også godt sige, vi vil godt købe nogle spillere, som vi kan sælge videre. Altså nogen, der ikke nødvendigvis har toppet en Santander, når du siger, man også laver en business ud af det. Altså få nogle spillere ind, der er så gode i den periode, de er i København, og så sælger man dem videre med fortjeneste. Niklas Bentner, det vil jo være en ren udgift. Det er jo ikke, fordi du kan sælge ham videre til noget. Så skulle han få benene igen og score, men det... Men igen, 31, han ikke fylder 32 til januar. Altså, du kan sige, du kan gøre det med Damendøj, hvor det er en fri transfer, hvor du ved, okay, ham her, han kommer ind, han skal levere et job for os i 1-2 sæsoner. Men Bentner, det, jeg har bare svært ved at se det der projekt. Tænker du, Midtjylland kunne være fristet? Ja, måske ud fra sådan en kommerciel synspunkt, ja. Altså, du så Van der Vaart, da de lavede den, det var jo meget kommerciel. Men sportsligt, der, der,
der tvivler jeg altså. De har også haft David Nielsen, ikke? De har haft en sindssyg københavner derovre, så det, hvis der er nogen tilbage i klubben, der kan huske, hvordan det var at have David Nielsen. Jeg tror jo også, at Benten har sagt, at han kun vil spille i FCK. Jeg tror ikke. Jeg kan ikke rigtig se Benten i Herning, det må jeg indrømme. Altså, jeg Havns tirsdag aften. Altså, nej, den tager jeg også svært ved at se. Det var nok også svært ved at se med Rosenborg, ikke? Jo, men det var måske lige sådan en genrejsning, ikke? Jo. Men jeg kan sige, det der er surt for knægten, at han ikke fik rejst sig helt i Rosenborg. Man kan sige, den første sæson var jo faktisk ganske god, men så er han jo super uheldig med den der skade inden VM. Og der er jo også, så ser de jo også sagt op, at der er ligesom om, der er et eller andet, der knækker der. For at sige, han kommer ikke til VM, som skulle have været hans sidste VM-muligheden for at blive solgt. Og så sidder han i Rosenborg og tænker, okay, hvad skal jeg nu? Altså han kan jo også godt se tilbage på sin karriere, hvis du har spillet i Arsenal. Jeg spillede i Juventus. Det går nok ikke så meget. Jo. Jeg husker, der er en Champions League-kamp herinde. Ja, præcis. Ja. Altså, og så sige, okay, hvad er næste skridt efter Rosenborg? Jeg tror ikke, det er der. Så I hørte det først her. Bentner kommer ikke til FC København. Men hvem gør så? Altså, vi ved, at Grydebus kommer. Så er der et hit rygte nu her. Ja, om Bartolets på højre bakken. Er det noget, man... Jamen, jeg tror, at Roslev virker jo som en færdig mand. Altså, Han slog ikke til i det her lejeophold i Vendsyssel. Hvorfor skulle man så tro på, at han kommer tilbage og gør det i FC København, hvor man kan sige, at historikken har også vist, at Ståle er ikke særlig voldsomt på ham. Så jeg ser ikke længere ham som det der cover til højre bakke. Og man skal jo have en ny højre bakke ind, når Lankersen forsvinder. Og så Bartolet, ja. Du ved, han har gjort det rigtig, rigtig godt i Superligaen. Du ved, hvad du får. Han kender alt til ligaen, kulturen, så jeg vil sige, det er jo en nem mand at integrere. Og så har man jo også tidligere med en vis succes hentet Baks i FC Nordsjælland, så det skal man også Jeg synes bare, for mig rejser der en masse spørgsmål. Et, der er ikke nogen gaver fra Carsten V. Jensen op i, vi får lov at betale for ham, ikke? Jamen jeg tror, han siger, okay, nu er det FCK, nu skal de betale mere. Han er ret kynisk. Han siger, dem der betaler mest, de kan bare til lidt. Men vi er enige om, vi kommer til at betale for ham. Jo. Han kommer ikke her for at sidde på bænken udebart. Er det fordi, man har kigget på Varela og tænkt... Det kan være. Det er en musi? Jeg tror ikke, det er en musi i den forstand, at han virker mere fit. Han virker mere, hvad kan man sige, ambitiøs end en musi. Så mere sådan ligesom klar til at spille i den danske liga. Men nu så jeg jo kampen mod Esbjerg for eksempel. Ja. Altså, der var han ikke klar til at spille Superliga. Det var han ikke den eneste, der ikke var. Nej, men jeg vil sige, altså sådan nogle helt oplagte placeringsfejl mellem mand og bold og sådan noget. Jeg tænker bare, Musis virkede bare mere sådan fejlkastet. Ja, det var, han var helt væk på alle mulige punkter. Lige netop, hvor du siger, Varea, der er sådan noget spilmæssigt, der ikke har men, men hvorfor går man ud? Jeg kan godt forstå, at man skal have en højre bak, men hvorfor skal man ud og hente? Jamen, du har jo ligesom to muligheder. Du kan sige, okay, vi satser 100% på Varela, og så henter vi en lidt yngre, som er klar til ligesom at stå lidt i skyggen af det. Det er bare til at tjekke, men det er jo så også vel en konsekvens af, hvis du ikke er 100% sikker på Varela, han kan gøre det fra dag 1 i den nye sæson, hvor du skal i gang med en svær Champions League-kval. Jamen, så skal du altså have en mand, som du kan stole på, og jeg tror også Ståle har været meget tydelig om at sige, at han vil have konkurrence på alle pladser. Også det her med, du vil også have to rigtig, rigtig gode målmænd. Altså, nu får du Grydebust og Jorden, som begge to mener, at de bør stå, og vel også med en vis ret. Altså sådan tidligere, der kunne du, havde du måske en tendens til at sige, så har vi en fuldstændig klar første mål, og så en reserve. Det her med bakken også, at sige, men jeg vil have to gode spillere, og så den bedste spiller. Hvis vi så, Sebastian, skal kigge på, hvor skal vi forstærke os? Er der nogle pladser, hvor man ligesom kan sige, der mangler vi en, der lige har niveauet højere end det, vi har i dag? Det kan jeg faktisk ikke rigtig få øje på. Jeg synes jo, at Damien Døjer er kommet tilbage og gjort det helt forrygende, altså langt ud over, hvad man kunne have håbet på. Så det vil jeg sige, altså hvis han kan forlænge, så er meget vundet. Men han er forlænget. Det var først Donø og så Bøjle, så han er der i topform igen. Nu kommer spiller ind. Jeg er i hvert fald glad. Ja. Ja. Så nej, nogen der ikke dytter så meget, kunne vi godt købe, tænker jeg. Det er rigtig dejligt. Sebastian, vi har faktisk ikke rigtig fået introduceret dig i år. Nej. Nu hæv jeg dig lige ind her før. Ja. Sebastian Dorset. Jeg sagde til Pelle, at han skulle skrive brandmand på kortet. Det ved jeg ikke, om han har gjort. Nej, jeg skrev brandmand. Har vi talt om, at det var mig, der kickstartede din skriverkarriere? Nej, det synes jeg, det skal vi tale mere om. Ja. Det var dansk. Altså, det er jo sådan, at jeg ynder at sige, at jeg har været brandmand på Bornholm. Og jeg var også det, der hed talsmand i civilforsvaret. Og når man var talsmand, så var man med. En gang imellem blev man sendt over til Bernstorffs slot.
og der skulle man ordne nogle forskellige ting. Og noget af det, man skulle, det var, at man skulle finde de to, som skulle skrive og tage billeder, eller være grafiker måske, til det, der hed poetisk hed Sprøjten. Det var det var bladet for de værnepligtige i civilforsvaret dengang. Må jeg ikke bare lige, hvis man ser sådan en brandmand for sig 9/11 kom styrtende hen mod Towers, ikke? Så og ser sådan en halvtosset kvindemenneske komme løbende med en opvreden klud for at slukke et lys. Så er det et eller andet sted derimellem, man skal se David Møller, tror jeg. Altså, vi blev uddannet røgdykkere, vi blev også kastet ind i brændende hus. Vi var ikke klar til det, men det er jo så lige meget. Nå, men Dorset, ja, kan man bare. Det du var jo det, der blev kaldt unddrager. Du ville gerne til Bernstorff Slot. Nej, det vil jeg sgu. Og du havde mønstret ind på Allinge Kaserne deroppe, men du synes heller, at du ville ind og lave blad. Nej, jeg lavede kun delvis. Jeg skrev kun til det. Jeg blev på Bornholm. Blev du på Bornholm? Ja, jeg blev på Bornholm, ja. Nå, men du blev skudt af. Nå, men jeg kan i hvert fald huske, at jeg sad i sådan en eller anden komité over på Bernstorff Slot og kæmpede for, at du skulle have den der chance som skriverkale på det der. Claus, der kom over og blev landskabsvand, og så jeg nåede ikke med. Jeg blev, okay, men du fik jobbet som skriverkale på det der. Nej, jeg bidrog kun. Jeg var kun bidrog. Okay, jeg husker virkelig, virkelig dårligt. Ja, du burde have fået det. Jeg havde det meget fint med Bornholm, det fremmede kultur og den slags. Ja, præcis. Nej, det var sgu meget eksotisk. Det var meget fint. Desværre var det om vinteren. Jeg tror, du kom efter mig, jo ikke? Så det eneste, jeg tænker på, og det eneste spørgsmål, som brænder, det er jo, var der damer i at være brandmand på Bornholm? Og det spørgsmål, det er klart nej. Hvis man kan huske civilforsvars uniformer, de er blevet mere smarte. De var sådan grå. Det er stor grå form i nogen, ikke? Jeg tror, at nogen har hørt, at kvinder tættere på mænd i uniform, så lavede man civilforsvaret for at se, hvor langt vil de gå. Der var mere sex i at være p-vagt, det tror jeg. Ja, det var ikke, og så vil jeg sige, der var ikke skide mange kvinder på i Allinge-området der i vintermåneder, nej. Men hop til dig i en ny uniform. Hvordan er du blevet FCK-fan? Det skete helt af sig selv. Det er sidst i 90'erne, hvilket er et lidt mærkeligt tidspunkt, kan man sige. Men så midt, jeg var i praktik herovre fra Journalisthøjskolen i 96 og begyndte langsomt at se lidt. Men det var først, jeg kom tilbage til Aarhus og skulle henslæbe et år derovre, at jeg bare kunne mærke, at hjertet var flyttet til Parken. Og dengang var det jo Sport på Træerne, man hørte. Og når de så lavede, nu skal vi stille om, nu der scorede i Parken, så bare hørte, at hjertet bare hoppede helt og vandt. Nej, nu er det her forløb. Det var altid igen. De andre. Ja, og en anden helt trist stemning herinde. Frank Witt, der er ja, præcis. Og så da jeg så flyttede herovre igen, så kunne jeg op, så begyndte jeg at komme her fast. Og min første FCK-kamp som FCK-fan, det var på udebane i Aarhus. Så, Nå, ja, okay. Hvordan har din sæson været? Fantastisk. Altså, man starter med lidt bange ende, så hjemme mod Horsens, ikke? Og tænker, nå, bliver det sådan en sæson igen, ikke? Og, igen, ja. Og mine venner var også rasende, da vi tabte op i Vendsyssel, men så, hvis man havde kunne se det, at det blev en winning streak nærmest resten af sæsonen uden nederlag, så havde man nok accepteret den også. Så det var helt fantastisk, hvad der kan blive gået. Jeg lagde mærke til herude, til de skrev autografer på Frederiksberg og Rødhus. Hvad så, Flemming? Og det synes jeg var fantastisk, at hele truppen bare sad i godt humør og blev der hele tiden. Der var ikke nogen, der unddrog, og så det var simpelthen, det er simpelthen så hyggeligt. Vi må lige have dig hen og sige hej, Flemming. Ja. Og så kan du få lov at gå ind med dit barnebarn. Det er her. Hej, Flemming. Jeg skal lige sige for en god undskyld, vi er på her, så det bliver lidt det mesterskab. Nej, det er helt okay, jeg sagde, du skulle komme. Så sviner jo ekstrabladet til. Det må det gør vi andre også. Det er jo vant til. Det er sgu vant til. Du kan jo lige give altså en 1 minuts status her. Hvordan går det med mikrofonen? Det går okay. To mikrofoner. Det går okay, det var meget kort. Ja, det går faktisk okay. Så skal vi jo ind og fejre tingene her, ikke? Så det er altid hyggeligt at fejre et mesterskab. Og du har et barnebarn med i dag, ved jeg. Hvad har du gjort af resten af firebanden? De kommer. De er på vej. Okay, nå, så er jeg tryg, så er jeg kom hurtigere ind, end vi har regnet med. Så de er badedyr med og hele lortet. Ja, men det er fantastisk. Så har du bare kørt 140 i tingene. Nej, det har jeg faktisk ikke. Der er fuldstændig stille på strandvejen i dag. Så jeg tror, det er på grund af... Tryk til noget ballet. Klimamars. Jo, det kan være. Sikke noget. Jeg er lukket for det lort nu, det er politik, ikke? Jeg må indrømme, jeg har altså heller ikke orket at se så mange af de der runder. Jamen Flemming, det var fantastisk hyggeligt. Kan du have en forrygende kamp? Vi ses. Hej. Du der. Ja, det var lige et lille sidespring. Ja. Hvor tit kommer du hen?
til hjemmekampene. Altså, jeg har misset et enkelt eller to i år, men jeg synes jo også, at det er ikke for at klage sig på den her dejlige dag, men det der med, at I bliver flyttet med så kort varsel i runder, at man altså står to uger før og ikke rigtig kan sige ja eller nej til konfirmationer og fødselsdage. Man skal altid sige nej til konfirmationer. Jeg er selvfølgelig ikke inviteret, men jamen, jeg har bare sådan, i mit job er der jo tit noget om lørdagen og om fredagen, det er helt af helvede til, man så med helt kort varsel op der. Nå, det er så en ugeløn eller en tur i parken. Ikke? Og hvad er det, du laver nu? Du laver noget med Farshad eller hvad? Nej, jeg laver noget stand-up for mig selv, og så skal jeg lave revy sammen med Flemming Jensen over mig, Suk og Michael Schødt til oktober, så vi så småt begyndt at få idéer. Okay. Så skal jeg one-man show næste år, så det er lidt skrivearbejde derhjemme, så jeg sidder hjemme. Og... Men det er jo noget med at optræde i hele landet, og når du så vågner i sådan smadret hotelværelse i Herning, og opdager FCK spiller ude på stadiontag, er du så til nogle af de der udkampe også? Eller? Ja, det er faktisk det, min udkampe nu, det må jeg beklageligvis sige, det er det der situation, jeg vågner og optrådt i Vejle, op der hårdt. Jeg spiller sgu da i Horsen, for jeg lige venter til klokken 16, ikke? Og det er sådan, jeg kommer med nu. Men altså, jeg er ikke begyndt at booke efter det, det burde jeg jo gøre lige rent. Jeg vil gerne optræde i Vejle for 11 kroner for et hotelværelse. Ja, præcis. Så der opper du din pris lidt der, kan jeg høre. Ja, det går fra 10 til 11, det er det, jeg tænker, når nu er fredag. Men hvad med at tage rundt i Europa? Har du været med på nogle udebaneture der? Det er længe siden efterhånden. Ja. Vi havde planlagt det helt store, men så fik jeg selvfølgelig tilbudt det der job, jeg ikke kunne sige nej til, da vi spillede i Prag. Ja. Men jeg, hvis det kan hjælpe noget med den gode held og lykke på truppen, så er jeg lovet at tage ud på en udekamp, hvis de kommer i noget europæisk i år. Så tager vi med. Ja. Jeg tror, de kommer i europæisk. De kommer i noget europæisk. De skal i hvert fald spille noget kval. Ja, noget kval jo, ja. Så der bliver nogle ture til Østeuropa. Ja, der bliver også nogle ture. Ja, faktisk, jeg har set det på den lodtrækning. Den kan godt blive krum. Den kan også blive god. Ja, jeg vil sige Maccabi Tel Aviv i anden runde allerede. Tel Aviv er en dejlig by. Jeg tror ikke, det er det sjoveste at sidde og spille. Nej, det er det ikke. Og så tredje runde, der er vi sådan noget Park og Apoel, og der er sådan nogle gamle kending. Ludogorets. Det er det her, jeg tænker over, det må du vide noget mere om. Hvordan kan det være, at når man ser på mange klubber, der er i Europa, jeg ved godt, der er nogen, der ofte vinder andre, det er som, vi altid støder ind i samme hold. Det bliver sådan lidt trivielt. Det handler om, at de ligger cirka ens på ranglisten, de enkelte lande. Og det vil sige, så vil du typisk støde ind i dem, og det er også sådan i de lande, der er Ludogorets er også en rimelig suveræn i Bulgarien. Lars! Og, hvad så? Kanonkongen. Vi skal lige have kanonkongen med, Nu kommer du lige med live her, Lars. Du får lige min mikrofon. Nej, jeg skal op og vi skal lige høre noget frisbark. Lars, vi skal lige høre noget frisbark. Okay, vi har lige talt om. Er det min øl også, eller? Sådan der, mand. Jeg sagde, at han havde en bedre sparket bedre myde siden Robert Skov, og kunne sparke mind lidt længere ud fra. Ja. Skov måske lidt mere præcis og lidt større repertoire, det ved jeg. Jeg synes, den måde Skov har udviklet sig til at sparke på, det er fuldstændig sindssygt. Altså, det er nærmest som om, han lægger bolden ind i målet, bærer den ind med sådan en blanding af en vrist og en inderside, som man bare kan se en fantastisk udvikling på, siden han kom til FCK. Det synes jeg er unikt, og jeg synes, alle frisparksskytter har deres specielle måde at sparke på. Som jeg lige ser det, så er det jo et spørgsmål om, han meget hurtigt får højde på, og så er den dykker fuldstændig utroligt. Altså. Men er det ikke nogle meget korte tilløb, han tager? Jo, men det alle har sin stil og sådan noget, ikke? Og jeg synes jo Skov, han har jo mange forskellige varianter. Altså man skal ikke tage fejl af et eller andet sted, når han sparker lidt længere udefra, så er der jo lidt mere power og lidt mere tilløb i tingene og sådan noget, ikke? Og så har han jo noget, som minder sådan lidt mere om et klassisk ind over muren spark, hvor der bare er lidt mere vrist i end normalt, altså. Så der er lagt mange... det her med, at han rammer målet så ofte. Og jeg vil sige, jeg kan huske en kamp mod... Ja, det var vel også OB-kampen, altså. Det var det kampen efter, hvor man kan sige, at det var sgu lige gyldig, om lå i højre eller venstre side, så var det en måde, der fik han ramme målet som målet. Jeg synes, det niveau, han sparker på lige nu, så hvis han forhåbentlig bliver en sæson mere, så kan han sagtens lave 25 mål igen. Jeg synes, han scorer mål på så mange forskellige måder, og han har sin frispark, og han har sin straffespark, og det kommer han til at sidde fast på. Og han sparker jo faktisk ikke engang straffe fra starten af den her sæson her. Men mindre Victor vil tage ham lige pludselig. Ja, der er selvfølgelig nogen, der skal diskutere lidt. Jeg tænker, at det, han ligesom har vist i den her sæson, det gør, at så længe han er i klubben, så tror jeg, det er ham, der sparker. Og så kan det godt være, at Victor engang imellem lige vil over og sige hej, eller hvad det nu er, han siger til ham. Men han ved godt, at han bliver holdt uden for indflydelse. Altså.
Og jeg synes jo også, at man må rose Robert for den måde, han sparker i åbent spil også. Altså, det er jo også nogle gange, når man ser, at han tager boldene med sig, og han kommer ind omkring kanten af feltet, så er det jo nærmest, som han sparker til en død bold i løb, altså. Så meget kontrol er der i hans fod, og så meget teknik er der i det spark, han fyrer af. Den på Brøndby-stangen, den var, ja, den var klappet. Nej, jeg synes, når man genser de der mål, forhåbentlig bliver det 29 med i dag, så sidder man og glæder sig over den måde, han sparker på i alle mulige facetter af spillet. Tror du, han nakker den i dag? Jeg ved, at holdet og trænerstaben vil gøre alt, hvad der nu er af muligheder. Og måske kan det være, at Ståle også giver ham nogle friheder i forhold til sine defensive pligter. Så må det ikke, at han på en eller anden måde i hvert fald kommer til okay. En 3-4 chancer. Og altså, så må han scorer på hovedstod mod FC Nordsjælland, sidst de mødte dem herinde i parken. Ja. Og hvis det ikke lykkes i dag, så kan han kun bebrejde sig selv. Altså, han havde en matchbold i sidste weekend. Ja. Så lige så ligeglad, han siger, at han er efter et nederlag lige så meget, fylder det også på holdet og hos trænerne? Ja, men altså, sidst der blev scoret så mange mål, det var Jeppe Sand. Han er næsten lige så gammel som jeg er. Så selvfølgelig betyder det jo noget et eller andet sted. Det ville være en fed rekord at tage. Jeg troede, han skulle til at sige, at han så. Ja. Lars, du skal lov at slippe. Ja, det er i orden. Tusind tak, fordi super. Du lige... Ja, det er i orden. God kamp. Lola Heidegger her. Hyg jer. Tak. I lige måde. Godt at se dig. Vi ses. Hej, Lars. Vi skal også til at runde af. Vi skal til at runde af, og inden vi skal det, så skal vi altså lige bemærke, at det jo i dag er, altså som jeg sagde til Claus tidligere, det er jo ligaens festdag. Vi er jo en lille smule farvet. Der skal deles nogle guldmedaljer og en pokal ud, og det er vi rigtig glade for. Det er også en lille smule så modigt, fordi det er William Kvists sidste fodboldkamp nogensinde. Jeg var på 4 sider ekstra blad i morgen. Okay. Oh. William Kvist. Køb ekstra blad i morgen, eller køb plus af for mig. Ja, præcis. 36 kroner, jeg var inde og kigge tidligere i dag, tror jeg, så er du i gang. Og ja, jeg var derude, tror jeg, i onsdag, så altså, det er jo Kvists næstsidste træning eller et eller andet, ikke? Det var lige før, man fik en tår. Jeg sagde formår yes, så sagde han formår hours, ikke? Altså, vi er dernede på det niveau. Og så, jeg så ham også bakke mål i den her uge. Det kan han stadigvæk ikke finde ud af. Jeg var derude, der var det usandsynligt præcis, det han fik præsteret, men de andre var også helt rystet. Okay. Og så en lille smule i skyggen, Ankersen. Som også siger farvel. Altså Ståle har skudt ham af nærmest, før han selv var klar til det for nærmest et år siden. Det har vi der overvejet i hvert fald. Både Ståle siger, og også Ankersen ikke ville forholde sig til det. Ja, Ankersen var jo også ude for et par år siden, da jeg kan da huske, efter et mesterskab var blevet sikret op i Farum, hvor han, jeg ved ikke, om det var lidt i sjov, eller det var lidt i alvor, det var måske lidt begge dele, som, er det ikke, hvad det, man siger? Jo. Det der spøger og alvor, alt det her. Men det er jo tid nu. Men det vil jeg også sige, at det var i hvert fald noget, der har gjort, at Ankersen måske ikke har den største stjerne hos en del FC København-fans. Det der med, at han lige kom til klubben, de vinder, er for stor til det her. Det var i hvert fald sådan, det blev forstået. Det kan godt være, det var et spøg, men det var sådan lidt, okay, slapper du af, du kommer fra Esbjerg, ikke? Altså, tag lige med ro, min ven, ikke? Altså. Men så har han jo skruet lidt ned for retorikken, ikke? Og vil... vist, hvad han kan i stedet for. Ja, han har gjort det sandsynligt. Super, super stabil, og det er stabil på et højt niveau. Også hvis du går ind og ser en statistik, er rigtig, rigtig mange oplæg. Modsat mig, jeg er stabil på. Nå, men han scorer mange mål, eller relativt mange mål, i hvert fald for en bak mange mål. Og oplæg har han jo tocifret ved eneste sæson. Det skal man bare ikke glemme. Altså, jeg tænker også som fan, at han har skruet lidt op for kampgejsten. I starten kunne han godt have den lidt attitude, og nu er det ligesom, at han ligesom ved godt, at det fans, der skikker på, det er også løber lidt ekstra meter, og det synes jeg ikke. Sidste sæson, synes jeg, at attitude var lidt sjovt. Det var i hvert fald eneste gang, der blev skruet mod FCK, så var det ikke hans skyld. Der blev slået lidt ud med armene og så videre, men jeg synes, at i den her sæson har han virkelig været god. Og blev kaldt Danmarks bedste bak af Ståle, er udtaget til landsholdet nu og så videre, så rampen er vel lagt an for ham. Jeg hørte også, at han var ude og kalde sig selv. Jeg er Danmarks bedste bak, men ikke for at sige noget dårligt om de andre, så er jeg Danmarks bedste bak. De er bare lort. De kan bare noget andet. Ja. Men, der er en Joachim Mæhle nede i Belgien, som vist også mener, han måske snart kan tage den titel, og i hvert fald kan blive solgt for flere penge i Ankersen. Nu du siger Jonas, så vi er faktisk færdige. Vi har gået Jonas Knudsen til FC København. Ja. Lang indkast. Og en vestjyde. Det har Copenhagen Globetrotters. Ja, hvis du siger Bøjle, så er det meget godt på den plads. Og vi har en god reserve, ikke? Ja, i hvert fald en reserve, som du kan... Jo, som går ind, ikke?
Jeg husker ham altså dengang, han var mega god Bengtsson. Altså det har jeg, det ser jeg stadig i ham, når han kommer på banen, det gør jeg bare. Nå, men der kommer til at ske en hel masse efter kamp. Vi lægger et program op, hvor der kommer til at... Ja, det ved jeg ikke engang, om vi gør, men jeg kan lige ellers lige det af, hvis jeg ellers kan finde det her et eller andet sted. Står et fabrilsk og leder i min... Det kan jeg sgu ikke. Ja, jo, det står sgu her. Det er antaget, at kampen er slut cirka 10 minutter i 7. Det er nok meget rigtigt. Klokken 7:15 er spilleren så klar i tunnelen til at komme ind og få pokal, og der er pokalløft klokken 19:25. Så bliver der fejret og gjort ved en halv times tid, og klokken 8:15 skal spillerne så op til sponsorerne, og 8:30 skal de i fældepakken. Mm. Det var ordene. Inden vi lige lukker, så har vi lige et skilt med Tifo. Der kommer en kæmpe Tifo i dag, og det er et kæmpe arbejde, de folk gør. Smid lige en 10 kroner, eller en 50'er, eller en 100, eller en plov til Tifo-kassen. Det er et mobile pay-nummer, I kan gøre det på. Super god kamp, dreng! Tak. Ha' en fantastisk guldfest. Tak fordi I kom. Tak, Gisle. Velbekomme. Vi ses. Lukker I herfra. Vi skal lige se Forza FC. Forza FC.